holdning til udstilling og mobning over de sociale medier? Det er ikke særlig godt. Nej, det tænker jeg nok. Har du selv prøvet noget? Altså, har du mobbet eller udstillet nogen på Facebook før? Eller andre? Ikke af, hvad de ved. Har du selv prøvet at blive udstillet? Nej, tror jeg ikke. Synes du det er okay at udstille hinanden på nettet? Udstilling? Hvordan Ja, lægge nøgenbilleder ud af andre for eksempel. Og så alle andre kan se det. Altså, det bare ikke mig. Nej, det er det ikke. Det går ikke. Dem, der udstiller hinanden, tror de gør det for at virke hårde eller seje. Det er jo sgu godt. Tror de gør det, fordi de ser ud på personen? Ja, måske. Kunne du finde på at gøre det? Altså udstille hinanden, hvis en af de venner sagde, det skulle? Ikke. Hvis det var dig, der blev udstillet, Ja. og personen sagde undskyld til dig, tror du så, du kunne tilgive personen? Kom an på, hvem du var. Nå.